Brabrand Erhvervsforening har indbudt til en erhvervskonference omkring emnet godstransport gennem Aarhus C, de trafikale udfordringer. Hvad betyder byudvikling og de trafikale forhold for en godstransportchauffør, som skal have sine varer ud til tiden? Vi spurgte formanden for Brabrand Erhvervsforening, Kim Møller Rasmussen, hvorfor dette emne. Som borger i Aarhus, der har vi jo et ønske om at deltage aktivt i, hvad der foregår i hele udviklingen i Aarhus og i omegnen. Og der er trafikforholdene noget, der betyder utrolig meget for erhvervene. Brabrand Erhvervsforening har inviteret rådmanden for trafik og miljø, Christian Würtz, med på en køretur i en lastbil gennem byen. Her kunne godstransportchauffør Henrik Sass fra Danske Fragtmænd fortælle rådmanden om hans udfordringer i det daglige arbejde. Jeg er vant til at se byen fra min bil eller fra min cykel. Så det var interessant også at se byens trafik fra chaufførens udsigtspost der. Og så kunne jeg høre lidt om Henriks oplevelse af, hvor er problemerne. Dels hvor er det henne, at der er problemer med fremkommelighed, men også problemer med at finde et ordentligt sted og stille bilen, når der skal afleveres varer. De steder, som er specifikt udpeget til, at lastbiler må holde og læse af, der holder der ofte personvogne, som gør, at vi ikke kan komme til. Og så skal vi nogle gange være lidt kreative og holde på fortog og cykelstier og holde i anden position. Og så er vi til stor gene for den øvrige trafik. Fordi det lader til, noget af det handler om adfærd. Altså at folk, der vælger at parkere deres biler et sted, hvor det er helt åbenlyst er skiltet, at det er altså til varetransporter. Det er jo sådan noget adfærds, noget, som vi skal have løst lige så vel som. At der er utroligt nok også folk, der holder på handicapparkeringspladser, selvom man jo ikke skal gøre det, hvis ikke man har ret til det. Men det kan også godt være nogle steder, at vi skal se på, hvordan vi har indrettet byen. Vi starter lige med at køre om i Rosenkrantzgade, hvor der er en lastbil aflastningsplads, og der er næsten aldrig plads til en lastbil, der holder personbiler ulovligt parkeret. Og Rosenkrantzgade, der er ikke ret meget plads om. Vi holder jo enormt meget af især det centrale Aarhus med de smalle middelaldergader, fordi den giver en dejlig stemning. Ja. Men det er klart, at oplevelsen, når man så kommer ind med en lastbil og skal finde et sted at holde, og stadig passe på de andre trafikanter og sørge for, at de kan komme frem, og så have plads til at læse sin vej af, det er lidt af en opgave, det kræver sin mand. Problematikken på kystvejen med det vejarbejde, der foregår den her øjeblik, det er, at hvis vi for eksempel skal fra Sydhavnen over til Nordhavnen, så er der kun den ene vej at køre, eller vi kan enten tager du kystvejen, eller så kører du op over ringgadesystemet. Og kystvejen efter klokken 12-13 stykker, så kan det godt tage omkring en halv time at komme det lille stykke vej. Og det er ikke altid, vi har tid til, at folk de venter på, at vi kommer med varerne, eller hvis vi skal ned og hente noget gods. Så kan den halv time godt betyde, at vi ikke når det. Ja, jeg regner med, at vi skal have plads til mere trafik i Aarhus. Aarhus vokser. Og det skal vi have til at gå op i en højere enhed. Vi vil gerne have en by, som det er dejligt at bevæge sig rundt i, som handlende. Vi skal have mulighed for at levere varerne ind til butikkerne. Vi har alle de mennesker, der skal igennem byen til og fra arbejde. Det betyder meget for vores virksomheder i området, i Brabrand Erhvervsforeningens område, der er der mange vognmænd og andre virksomheder, som skal fragte ting rundt i området. Og der er det altså vigtigt, at man kan komme frem, og man kan læse af, og man kan komme rundt i ordentlig tid. Men vi skal have endnu flere til at vælge at cykle eller benytte den kollektive trafik. Og der er det vores håb, men også vores forventning, at letbanen den kommer til at ændre spillereglerne fuldstændig. Vi kan se fra andre store byer, at når man har et stærkt kollektivt trafiktilbud, så er der flere, der vælger det. Og det er jo blandt andet et af de steder, der er brandpunkter i øjeblikket i Aarhus, ned på kystvejen. Det, der sker der lige nu, udover at der skal være plads til gravkøer og til kraner og til en skurby, det er jo, at vi er ved at bygge byen om der. Så vi får rent faktisk et dobbeltsporet letbane, som kan transportere rigtig, rigtig mange mennesker. Jeg skulle egentlig lade sig hernede for at komme ind til Åboulevard, men der holder to biler af vejen, så jeg er nødt til lige at vente, for jeg skal bruge, så jeg kan få liften ind på kantstenen og ligge. Nogle gange holder jeg faktisk og venter her i kvarter til 45 minutter. Her i løbet af foråret, der skal vi sætte gang i diskussioner med en ny trafikplan for Aarhus Midtby. Den trafikplan, vi har for Aarhus Midtby, den er fra 2005.
Det er mange år siden, der er sket rigtig meget i Aarhus siden da. Så der skal vi i dialog med borgere, men også med det aarhusianske erhvervsliv om, hvordan forener vi alle de ønsker, vi har til trafikken i Aarhus Midtby. Så vi håber virkelig, at den her indsats, vi har gjort, den kan gøre noget ved de her trafikforhold i Aarhus, som PT er kaotiske, og vi frygter absolut for fremtiden.